Hvad så der? Skal den have noget strid, der unge der eller hvad? Bare der! Jeg synes, I vil så stille. Kan det være rigtigt? Ja. Lad mig høre noget brøl. Jo mere brøler, jo frækkere bliver det. Sådan der. Hvad sker der der? I må være lidt friske på knapperne. Ja. Så er der nogen, der så har Cartech undervogsprodukter også, eller hvad sker der? Det var da tæt på en undervognsbehandling, det der. For satan da. Ja, jeg står og sover, jeg er fuldstændig vild jo. Okay, det kan selv ske for mig, der ser det hele dagen, men det er lækkert. Puha. Jeg skal lige høre en ting af, jeres mor er kommet, I er fandme blevet helt stille jo. Og ja, Michael, du må godt lukke munden. Og Cartech han tænker, gud hvor er det godt, jeg har nogle produkter, der gør dem bløde. Dejligt bløde.